godt at hvad hedder det, Nasser, og så definere, hvad 40% flad skat er. Kan du give et eksempel på det? Så hvad mener du med en definition? Jamen, at du forklarer, I bliver ved med at snakke om, I vil have med 40% flad skat. Kan du give et eksempel på, hvad det vil sige for almindelige lønarbejdere, for eksempel? Jamen, det vi har regnet ud ved vores skattereform, vi har haft nogle kloge folk, der har lavet en beregning af vores skattereform, og det er også der, hvor vi fastholder, det er fuldfinansieret skattereform. Vi siger 40,6%. Jamen, kan du... maksimum. Der er altså også nogen, der betaler under 40%. Her forleden, der mødte jeg en, der sagde, 40% i skat skal altså betale mere i skat. For jeg betaler kun 38%. Der siger vi maksimum 40,6% i skat. Og det siger vi, fordi vi mener faktisk, det er det, der er nødvendigt for eksempelvis at få en overlæge til eksempelvis at arbejde 2 timer ekstra. Det er jo sådan i dag, hvis en overlæge, og vi har brug for læger, skal arbejde et par timer ekstra, så skal han i dag betale 63%. Jo, der har jeg forstået, men jeg tænker på, kan du give et eksempel på en almindelig lønarbejder, hvad det vil så sige at have en 40% flad skat? Jamen det er jo sådan, at en skattereform kan aldrig være 100% retfærdig, men på længere sigt, og hvis du ser på det fra oven, så er det faktisk til alles fordel, at vi frigør flere hænder. Kan jeg ikke få et eksempel? Jamen, vil du have en beregning? Altså? Jeg vil have et eksempel for en almindelig, nede på jorden, mand. Hvis man nu tjener en million, Nasser. Ja, hvis du tjener 130 kroner i timen, ikke? Mm. 12.000 måske om 14.000, 17.000 og 18.000 om måneden. Ja. Kan vi ikke tage et rundt beløb, så bliver det nemmere at regne med? Ja, 20.000 om måneden. Ja. Og hvad jamen, vil du have så mig til? Er det, jeg siger, hvad er det, du mener? Kan du ikke definere, hvad 40% flad skat er? Giv en beregning på det. Jamen, på en mand, en dame, der tjener 20.000 om måneden. Det at få en beregning. Altså, yes. Hvor meget betaler man i skat? Yes. Jamen, okay. Vi har ikke lavet en beregning i forhold til, hvis man tjener 20.000. Nej, men du kunne alligevel stadig kunne give et eksempel. Jamen, altså er det flad skat, fradrag, eller hvad er det, du mener med 40%? Jeg forstår simpelthen ikke dit spørgsmål. Nå, er der andre, der forstår det? Hvis det er, at folk ikke er enige med mig, ikke også, så kan de bare klap i, og så kan de så komme selv herop, og så begynde at diskutere det. Men de skal ikke begynde at sidde og begynde at også skælne for, hvad der er vrøvl, eller hvad der er for... Nå, okay, det du spørger om, det er mere end, fordi vi kan nok finde nogen, der kan regne ud, hvad 40% af 20.000 er. Men det er ikke det, du spørger om, vel? Nej, jeg spørger om flad skat. Når man siger 40% flad skat, ja. Er det med fradrag? Eller hvad er det? Hvad er det, at Nasser han mener? Altså, er det før eller efter fradrag? Jamen det er jo forkert. Jamen det er forkert at kalde det fladskat. Det siger du selv. Nej, det er Pia Kærsgaard, der sagde fladskat. Nej, du har også. Nej, jeg har ikke sagt fladskat. Jeg har sagt. Jamen, det er lige meget. Nu har jeg givet spørgsmål. Og ikke? Det er, har det været rent 40%, så har man kunne tale om fladskat. Vi kan i Danmark ikke operere med begrebet fladskat. Det er derfor vores beregning siger 40,6% og ikke 40%. Hvad så dem, der så har 38? Ja, maksimum 40%. Nå, max, okay. Ja. Men så dem, der så har 38, de kommer også til at betale og miste i forhold til... De kommer ikke til at betale 40%. Dem, der i dag betaler 38. Okay.